Hej YouTube, og velkommen til en snakkevideo i dag. I denne video vil jeg fortælle to digte, som jeg går på hjertet i til tiden. Det her digte hedder Kærlighed. Kærlighed er mange ting, mange måder. Og kærlighed kan være mange skæbne ting. Tak til mine venner, der ser mine videoer. De har nok fortalt det her som det digt. Venskabets digt. Der går et digt her på hjertet, som mange kan huske det her digt. Der er også mange, der kan altid huske det her digt. Det her digt kommer fra hjertet. Det er digtet af venskabet. Venskabet er mange ting, mange måder. Venner for livet, venner for håbet, venner til nu, venner til tiden. Venner skal altid være godt. Vennerne er for hinanden, kender at huske hinanden. De snakker sammen, de hviler sig selv, de er sammen. For evigt og altid. En ven for en, venner for alle. Et venner er sammenhold, fællesskabet. Med vennerne kan også vise sig vej til kærligheden. Kærligheden er mange ting, mange måder, og kærligheden er det. Kærligheden kan være sammen, vi gør det sammen, vi har forelskelse, tvivlet. Kærligheden er mange ting, og mange måder er kærligheden er på. Venskabet, kærlighed, og mange ting. Når man er tvivlet hele tiden, så tænker man over de ting, der er sket. Har man ikke. Jeg kan ikke huske, hvad der er sket. Man er grænget, man er fortvivlet, man har angst. Angsten gør, man har bange ind i. Fortvivlet hver dag. Jeg finder en pige, man er mødt før. Jeg er forelsket og nyder hende resten af hans liv. Det er kærlighed for mig. Det er derude. Husk at like og snakke kanalen. Har lyst til det her, så vi ses. Hej.